Kom lige til mig, så skal jeg befrugte øjeblikket. Tarzan! Oh,
protokollet nede ved amfiscenen. Ej, så skulle vi tage det pæne tøj på. Ja, det skulle vi. Jeg har godt sagt det lidt før. Og så klokken 12:30, så er det ikke på 3, så bliver man til at ja, og skal vi ikke lige give os en stor hånd for utroligt flot. Jeg tror, jeg